Hej og velkommen tilbage til vloggen. Nu er det lørdag. Ej, det er i virkeligheden søndag, men jeg lader som om det er lørdag. Fordi jeg skulle have filmet det her i går, men nu filmer jeg det i dag. Hey, velkommen til vloggen. Det er lørdag, og i dag skal vi høre nogle gode gamle vitser. Eller det vil sige, vi skal høre nogle nye versioner af nogle gode gamle vitser. Det er det, det skal handle om i dag, er det, som jeg kalder en ekovits. I kender sikkert allerede den gode gamle klassiker med: hvem er verdens største svindlerfirma? Irma, Irma, Irma. Der er en anden klassiker i samme genre, som lyder sådan her: hvad drikker alkoholfri møller? Alkoholfri øler, alkoholfri øler. Nemlig. Og jeg har arbejdet videre med det her koncept og fundet på en stribe flere af sådan nogle vitser. Nu skal I høre, jeg har lavet virkelig mange. Det var det, jeg brugte hele dagen i går på. Det var at finde på en masse af de her fantastiske vitser. Skal vi have lidt mere lys? Vi tager lidt mere lys. Sådan, så blev her lidt mere lyst. Og grunden til, at jeg står herinde, er fordi, at der er et virkelig godt ekko. Jeg har fundet virkelig, virkelig, virkelig mange ekovitser, og I får dem alle sammen i en lang smøre lige her. Lige til at fortælle videre, og til at brygge videre på, fordi hvis du, efter du har set den her video, har en rigtig god ekovits, så smid den ned i kommentarerne, så kan vi alle sammen give dem thumbs up eller thumbs down og se, om de er noget værd. Okay, her kommer den første. Hvilket dyr går ikke med sko? Ko, ko. Hvad får man, hvis man gentager den sidste del af gecko? Ekko, ekko, ekko. Hvad hedder ham, der ligger nede i din skuffe? Uffe, uffe, uffe. Det er et løjeligt ekko, der er herinde. Det må jeg indrømme. Hvad er det eneste, man kan se på en ko, der flyver? Yver, yver, yver. Hvad bliver folk, der spiser for meget chokolade? Lade, lade, lade. Kan I se? Det er nogle virkelig gode vitser, og det er et fantastisk format. Ekovitser, prøv det selv. Hør den her. Hvilke dyr flyder på vand? An, an, an. Okay, så prøv at høre den her. Hvilken frugt er rigtig dårlig at opbevare i sin lomme? Blomme, blomme, blomme. Nej. Hvad er et rigtig dårligt sted at opbevare en blomme? Lomme, lomme, lomme. Og det er altså rigtigt. Okay, her kommer der en mere personlig en, fordi den handler lidt om mig selv. Hør nu her. Hvor tit fortæller jeg en vits dårligt? Årligt, årligt, årligt. Okay, og så er der en her, den er dedikeret til Vilmer. Hvad kan en skater ikke køre på, hvis han har krampe? Rampe, rampe, rampe. Hvad hedder den der måge? Åge, åge, åge. Hvad skal en kat gøre for at blive til en løve? Øve, øve, øve. Ja, tak fordi du kiggede med. Det her, det var ekovitser. Ekovitser er så gode. Og hvis du kan finde på en god ekovits, så skriv den ned i kommentarerne. Hvis du kan finde på en rigtig dårlig ekovits, så skriv den ned i kommentarerne. Og hvis du overhovedet ikke kan finde på en ekovits, så skriv det ned i kommentarerne. Så skal vi nok prøve at hjælpe dig alle sammen. Vi er alle sammen med i det her sammen. Og husk at trykke subscribe selvfølgelig, fordi nu har jeg 300 subscribers. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at have 301. Og når det så er sagt, så har jeg ikke mere at sige på den her lørdag. Ring, ring. Og andet end vi ses i morgen.